Hej alle sammen, og velkommen til den video. I dag skal vi se en kamp mod mig og Anton. Det er et rivalopgør det her med mig og Anton. Og fordi mig og Anton, vi har altid sådan haft den her duel med, hvem vinder flest kampe i det her FIFA. Og det er vores rivalskab, så I får lov til at se se en kamp med os to. Det bliver optaget live på Antons stream, som følger med i beskrivelsen. Og følg min, og I kan følge deres YouTube-kanal, I kan følge min YouTube-kanal, følge Antons YouTube-kanal. I kan følge alle dem, der er del af Training CK nede i beskrivelsen. Og det synes jeg bare, I skal med videoen. Og jeg kommer her. Kalle! I første stop! Som ikke er mine venner. Eller, det ved jeg ikke, men... Gå du. Ja, ham Steffen jo. Steff. Ja, han er jo gået jo. Hvis alle Steff var som det der er, ikke, så kunne de godt gå. Jeg tror ham der, han er sådan... Altså, jeg tror, at han er en ung alder, fordi jeg tror, at de Steff, de er nu oppe i alderen. Ja. Uff! Sådan finesse trade ikke. Ej, jeg brækker over. What are you doing? What are you doing now? What are you doing? Jeg skulle egentlig bare skudt der, og så er der stået 1-1, men hvad er der sjovt ved det? Dresses come krisen. Ja. Hvad kaldes der, kan man spørge? Okay. Nej, okay. Ja, okay. Okay, så redning. Plukker mig i hovedet, eller? Åh nej. Yes, godt det der, godt. Oh, nice work to get past his opponent. Usman Dembele prepared to fire. He brings it down, but work to do. Nej. Hvem er det? Er det Diaby eller Dembele? Dembele. What the fuck? And a strong tackle. Ej, Godus. Nej. Men så er det godt. Hvad har du regnet med? Han var trash. Okay. Jeg skal snakke lidt værre. Oh my god. Jeg fik den det der lange træk nogensinde virkede, men det gjorde det. Can he find the right pass? Decent looking pass. Ej. James Maddison. Kolo Muani. Kom nu. Er du sejt? Ja, du sejt. Snuffing out the danger. Oh shit. Du så ingenting. Jeg får ikke strafspark. Nej. Du burde heller ikke få straffe der. Det er Nej, det ved jeg godt. Men det er jo FIFA, det er jo EA, vi spiller. True. Jeg ved aldrig. Du scorer ikke, eller bare. Kredit, du har lige trænet fodbold. Ja. Okay, Donnarumma. Altså, Griezmann har også den der fucking finesse PS Plus. Så jeg er meget chokeret, når den går ind den der. Nej. Jeg bedte ikke Donnarumma om Gud der. No. La. Og David Madison og det hele, jo. Det er der mærke, ikke? Altså, Danmarks landsholdstrøje med de lange ærmer. Det er ikke sådan, det ser ud i sådan en FIFA. Nej. De hvide. You like objectively, you're a piece of shit and you have shitty taste. I guarantee I could find 1,000 scientific reports to corroborate that. It's a fact. Ja, kom on. Sej. Det er faktisk ikke helt ringe. Hvem Kudus? Ja. Det er vi. Nej! Du er også bare fucking pace-mødgen der foran. Nej! Ja, jeg var pissmønster foran jo.
Well, he went for power. He didn't make the perfect connection. That's why he missed the target there. What? Okay, ikke man har det bare som at sige, fuck det. Coquelin. Brilliant pass. Oh, is he going to be punished here? Han lagde sig ned, vi alle kunne se det. Oh, he wasn't necessarily. Ej, der er bold, Grill, der er bold. Hold nu mund. Mirrorbold. Nej. The defenders know you can't really allow space like Ja, that. Oh, the keeper made it look routine. It was det blev anything shit but. on. And a chance for the Kings to extend the lead from this corner here. And the danger's still on. Jeg better komme. But it looked so threatening, but the danger averted. Well, totalling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes. Plenty of support here. That's a good-looking ball. Madison. And Okay. tries for goal. Ej, My goodness. ikke med Donnarumma i mål, så scorer nu bare vent. Highlights reel. Griezmann sakspark, det er aldrig godt, det er aldrig ret dårligt. Stage in this match. Puha. Hvad er status i Anton-lejren, som man siger? Status er... Jeg har glemt at skifte til offensiv, så jeg skal pause igen. Fuck se. Ej, det kører faktisk, ja. Det kører men faktisk. sådan- Nå ja, okay. Jamen, vi har lige holdt tale ud, og vi har lige tisset af, og sådan noget, og nu er vi klar. Vi har lige fået Counter Dragon i mål. Come on. Vi har lige drikket lidt kaffe for at chill og sådan noget, og vi har lige spist rundstykker og sådan noget, du ved. Så tager jeg fucking kæft, så er jeg i mål, man, så kan jeg sige det. Jamen, vi har lige, Ved det der lille udskiftning? Vi får speeder foran. vi har lige fået speeder foran og KSI ned i mål, fordi Hvorfor ikke? hvis de begge er på banen, så ender speed med at slakke KSI. Så vi, altså for KSI's bedste, så tænker vi, han skal spille målmand. Ellers så... Ellers så kører bare, vi har lige fået nogle rundestykker også. Altså, det smagt virkelig godt. For helvede. Med ost og det hele. Og alt muligt, altså. Det var bare lækkert. Fuck. Fuck! Bare, altså, det var bare lækkert. Altså, rundstykker, det kan bare ikke måles. Skid på. Nej! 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 Nej, hvordan? Nej! Jo, kom nu. Jeg har fucking KS i mål. Ja, Eller altså, KS vandt det sejr. altså, jeg siger bare, det var de rundestykker der med ost på. Det var bare... Det var bare dem, der gjorde det. Så... Ligman! Han havde subscribet til dig, hvis... han gjorde det dog alligevel, men han subscribede, hvis du havde sagt, du var verdens første Tottenham-fan. Ja, det er... Det er meget stort. Nej, det gør. Oh shit. Kom lige. Brexit. Det er jeg også. Jo. Altså... Så ved med at sige, vi er trash, vi ikke har mange trofæer, du ved, altså... Fuck! Right there, Bang, bang! Oh lord, alright. Moving a little gingerly on it, but at the moment doesn't want to come off. Cheers, Jeff. Decent looking pass. Hvad gør vi? Ikke det der. Nej, jeg synes jeg var med. Nej. Tottenham are the greatest team the world's never seen. Au, mine ankler.
Nej, nej, du laver ikke. Nej. Jeg spiser dig! Ej. Og målmand slår den ene vej, og Van Dijk slår den anden vej, altså. Ej, det gjorde du ikke lige på mig. Jo, nej. Ikke kick off Fletch. Gør du. Penrith. Nej. Penrith. Penrith, mand. Hvad er det, mand? Skal ikke sidde og lege øjet nu? Spørg som jeg også ikke har chat. Nej, vi får kloven! Kom nu! Jeg er på livet! Nej! Det er Pelé! Nej! Ej, det er broke. Nej! Pelé! Nej! Ja, den er så der. Det bliver af, det der. Finished! Han er finished! Du vil prøve at lave saks med sådan over for Virgil. Nej, det var Griezmann. Fuck. Hvad er det her? Der burde stå 4-4 lige nu, mand. Altså. Jeg skulle sige det samme. Altså. Nej. Det kan jeg se, og det er sådan 2 gange sådan, ikke sådan, okay, så på tid samme tidsrum. Jamen, jeg får ikke noget ud af det jo. Det er lige med, jeg får ikke noget ud af det. Er det, jeg får rødt kort igen, tror jeg. Så, jeg laver sådan over, det lyder. Altså. Det er det, du bundte ud af, at jeg var kun gul. Det er nu jo! Hvad gør han? Ja, det gjorde det! Tak. Så skal prøves. Vent du, det er min Madsen, det er min Madsen. Skal min Madsen. Nej. Nej, fuck ikke. Op. Op med sig. Og så babber vi ind. Nej, du skulle grebe bolden, så kunne vi noget chance til. Din bum. Jeg lader det ned, mand. Nej. Okay, skal vi få... Okay. Kom nu! Vi slår grøn. Nej! Det er så godt, det. Top the mighty greatest thing the world's never seen.